En årlang sejlads med kurs mod Antarktis, det er hvad besætningen på Oasis i aften begiver sig ud på. Motivationen er så enkel, det er lysten til at sejle, der driver værket. Båden Oasis, der skal sejle de 8 besætningsmedlemmer til Antarktis, er en 53 fods lang aluminiumsyacht. Oasis er den eneste af sin slags i Danmark. Mandskabets forberedelser til turen har været længe undervejs. Det starter nok for 2 år siden, hvor vi, mig og Jakob og en af de andre, der er med i båden, der hedder Kim, vi blev enige om, at vi godt vil sejle til Kap Horn. Fordi det er nok det mest ekstreme, man kan, rent sejlsportsmæssigt. Trods sponsorgaver fra blandt andet Viking og Sydbank, skal der også andre midler i brug for at finansiere turen. Man sælger huset. Man sælger huset? Ja, jeg køber båden. Ja, vi har ingen andre adresser i princippet. Hvor mange bor I så ombord på båden? Vi bor 8 ombord på båden lige nu, men det varierer lidt, hvordan overledes vi, hvem der er med som gæster ombord på båden, fordi vi tager gæster med og turister med, alt efter hvordan overledes de betaler sig for at være med, og det finansierer sig noget af turen i hvert fald. Det finansierer langt fra det hele, men vi gør det egentlig ikke. Vi gør det ikke for pengenes skyld overhovedet. Vi gør det for at komme derned. Derfor så foregår det også på lavt budget, det hele. Dennis mødte en af de andre besætningsmedlemmer under en rejse til New Zealand. Der besluttede de sig for at sejle til Antarktis. Nu er besætningen oppe på 6 mand og 2 kvinder. Hvad har I gjort for ligesom at blive tømret sammen i jer 8? Jamen, vi kender hinanden, for vi har sejlet mange svømmehjul sammen, langt de fleste af os. Så det er ikke noget problem. Vi kender hinandens styrker og svagheder. Det er helt sikkert. Så det kommer helt. Altså selvfølgelig kommer der gnidninger, men det tager man derude. Man skal helst løse problemerne, i stedet for bare at gå udenom. Hvad for et følelse vågnede du med i morges, da du vidste, at du skulle ud og sejle i dag? En god følelse. Det er fantastisk at skal afsted nu her. Men jamen, vi har set frem til det så lang tid, og det er også spændende at lave. Altså hele optakten til det er mindst lige så spændende, som at komme afsted. I dag nu her, det er bare med at komme afsted. Vi kan faktisk ikke vente. Hvornår vender I så tilbage? Om et år. Så står vi her igen. Det bliver vinden i sejlene, der kommer til at drive Oasis frem, da dieselbeholdningen langt fra rækker helt til Antarktis.